gamle dage betragtede man homoseksualiteten som en sygdom. Homoseksualiteten var også en forbrydelse dengang. Folk havde ingen respekt for homoseksuelle og brugte vold imod dem. Til at starte med mente man, at homoseksualiteten var en kronisk sygdom, men efter man betragtede de homoseksuelle som afvigerne, troede man kunne gøre dem rask. Man prøvede at helbrede homoseksualiteten ved hormonbehandlinger, elektrochok, kastration og psykoterapi. Man sendte de homoseksuelle til anstalter, hvor de skulle lære, at det var forkert at være homoseksuel. De boede på trange værelser, og nogle gange blev de lænket fast, så de ikke kunne bevæge sig. De fik også nogle gange besøg af de adelige, som havde rigtig sjov ved at grine af dem. It's okay to be gay, let's rejoice with the boys in the